Hej alle sammen. Det er svært at komme på lige efter en så motiverende kulturminister. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg er faktisk en lille smule. Jeg går faktisk lidt og smiler lidt for mig selv. Mit navn er Annette Gott, og jeg er til daglig bibliotekschef i Allerød. Men lige nu der er jeg faglig næstformand for Danmarks Biblioteksforening. Det sidste års tid har jeg været så heldig at være ude og besøge rigtig mange af jer, og jeg vil rigtig gerne sige tusind tak, fordi I har taget så godt imod mig og brugt jeres tid. Nogle af jer har faktisk sat en hel dag af til at tale med mig om, hvad I synes bibliotekerne skal, hvad Danmarks Biblioteksforening skal bidrage med, hvor vi skal hen. Det er min ambition at komme ud og besøge rigtig mange flere af jer her i løbet af 23, så jeg håber, at jeg må komme på besøg. Det vi har talt om, og det der er kendetegnende for rigtig mange af de samtaler, vi har haft, det har været, at vi har nogle udfordringer i biblioteksvæsenet, og de er faktisk meget, meget ens, om man er i Horsens, eller vi er i Aalborg, eller vi kommer ned til Nyborg. Og vi taler faktisk også, har også talt lidt om den her lovgivning. Det har vi faktisk talt om de sidste en del år. Men lovgivningen kan jo nok ikke gøre det. Der er ingen tvivl om, at det er vigtigt, at vi har en lov, som passer til os, som passer til samtiden, som passer til, at vi kan få lov til at lave det stykke arbejde, vi gerne vil, fordi det er det fundament, vi står på. Men lovgivning er ikke nok, og det, jeg har talt med en del med jer om, det er, jamen, hvad kan vi gøre? Hvordan bliver vi den her stærke stemme? Nu ved jeg ikke, om I lagde mærke til, at man sagde ordet vi. Og noget af det, som flere af jer har sagt, det er, at hvis vi står sammen og taler, og kommer lidt længere ind i det her politiske maskinrum, så vi også kan påvirke vores politikere. Det gør vi blandt andet sådan et sted som i dag, hvor vi har vores politikere med, og vi har lov til at tale med dem. Men vi skal blive endnu bedre, fordi en stærk stemme, den bliver først rigtig stærk, når der er rigtig, rigtig mange, der stemmer i. Så vi skal som ledere stemme i, vi skal have vores medarbejdere til at stemme i, og det vi skal ind og synge og tale om, det er den her vigtighed af biblioteket. Vi skal måske være en lille smule lidt frækkere, vi skal måske tørre en tur en lille smule mere, og måske skal vi endda også, som der en, der vil tale om lige om lidt, tale lidt om lobbyisme. Det er ikke noget, vi har gjort om før, men måske er det tid. Først så vil Michelle Steen Hansen lige komme her og lige sige, give hans indblik på, hvordan vi kan arbejde med det her. Derefter så er der inviteret tre bibliotekschefer, som hver især faktisk arbejder rigtig meget med det her, og som alle sammen har været så søde og rare og venlige at tage imod mig. Jeg vil præsentere dem, når de kommer på scenen lige om lidt, men de vil give deres bud og deres erfaringer på, hvorfor at vi skal gøre det, hvad vi skal gøre, og ikke mindst dele deres egne erfaringer på, hvad virker og hvad virker ikke for dem. Men skal vi ikke først lige byde vores direktør, Michelle Steen Hansen, velkommen til lige at starte os rigtig godt af. Velkommen. Hvis svaret er ny bibliotekslov, hvem var det så, der spurgte? Og den pointe, jeg troede, jeg skulle komme med nu, synes jeg lige, vi har hørt i debatten, hvor kulturministeren vel egentlig også sagde det. Jeg havde egentlig også tænkt mig at sige noget om det der lovprogram, om at der i dag er nedsat udvalg omkring museumsudredning. Vi bor lige ved siden af organisationen Danmarks Museer. Vi har været ret tæt inde i det der maskinrum, og vi vidste godt, at det var det, der ville fylde i kulturministeriet. Vi har været med til at starte Dansk Kulturliv. Der er vi ret tæt på alle de andre ting, som Jakob han sagde, vores kulturminister, han sagde, der var undervejs. Det her med, at vi i kulturens stemmer taler sammen, er utrolig vigtigt, fordi vi kan afstemme vores stemme. Vi kan måske også få en dialog. Jeg har i hvert fald oplevet det allerede. Det er ikke altid bibliotekerne, der bliver inviteret først ind i kulturministeriet, fordi det er meget ofte en embedsmand, der sidder og skal lave invitationerne, og så kigger de i regnearket, og kulturministeriets regneark, der figurerer bibliotekerne stort set ikke. Fordi, som det også er blevet sagt fra scenen, det er jo kommunalt finansieret. Og det er det der, vi taler ind i og siger, men er det bare kommunalt finansieret, er det så også kommunalt udformet? Så
Når vi har lavet et indspil til en kulturpolitisk redegørelse, så er det jo første skridt i en lobbyisme over for en ny kulturminister. Og det er jo en dialog, vi er blevet inviteret ind i, fordi jeg kan godt mærke, at fordi jeg er blevet vice bestyrelsesleder i dansk kulturliv, så kommer der lige pludselig nogle invitationer, som der ikke kommer til direktøren i Danmarks Biblioteksforening. Fordi så taler man med nogle andre stemmer, eller på vegne af nogle andre. Og jeg synes, det er sjovt at sidde sammen med de andre kulturaktører og give det her holistiske, hvor vi jo, altså det er jo os, der synes, der skal en ny bibliotekslov. Jeg tror faktisk næsten, vi er enige om, der skal en ny bibliotekslov til. Jeg tror ikke, vi er helt enige om, hvad der skal stå i den nye. Men det, at vi er nået dertil, er jo vigtigt. Det sker bare ikke, hvis ikke vi får nogen andre end os til at synes det. Og det er der, lobbyismen kommer ind. Fordi den ene ting er interessevaretagelse. Det er det, at vi fortæller jer, hvad vi gør. Men lobbyismen er jo også det, vi ikke fortæller, at vi gør. Fordi hvis nu kulturministeren kommer på et tidspunkt og siger, jeg har fået en idé, så vil han jo gerne have, I kender det jo hjemme fra kommunerne, så vil han jo gerne have, det er hans idé. Så det her med, at vi hele tiden er i dialog på flere planer, tror jeg er vigtigt. Uanset om man er bibliotekschef, biblioteksmedarbejder eller borger i sin egen kommune, det at man har dialogen med de politikere, som i sidste ende laver budgetterne eller laver politikken, altså de rammer bibliotekerne, de skal arbejde under. Det er vi som national interesseorganisation, nogle af dem, der arbejder med, både på nationalt og i lokale planer, som Annette siger, så kommer hun rundt og besøger jer. Vi prøver også at komme rundt og besøge alle kulturudvalgene. Det når vi nok ikke i denne periode, fordi det heller ikke, I ved det jo også, det er nogle gange svært at komme ind på den. Vi prøver også at tale op imod KL. De havde jo lavet det her oplæg for et par år siden omkring udnytte bibliotekernes fulde potentiale. Det var i forrige periode. Det var nogle andre kommunalpolitikere. Der er sgu nok ikke nogen, der kan huske det oplæg andre end os. Og det var forsvindende få byrådet, der nåede at behandle det. Men der var nogen, der gjorde det, og vi synes, det var blevet et godt oplæg. Måske fordi vi havde fået lov til at få ret stor indflydelse på det. Og det er fedt. Det er en skarp interesseorganisation, og dem skal vi være i dialog med hele tiden. Men vi skal holde gang i den her debat, eller I skal holde gang i den, fordi det sker ikke af sig selv. Og vi skal selvfølgelig bruge nogle af de klassiske ting, vi har i det der debathæfte, som I har set nogle gange nu, sat nogle af de her highlights op. Det er faktisk også det, vi har spillet ind til regeringens kulturpolitiske redegørelse. Fordi de skriver jo regeringsgrundlaget, hvad de vil. Så går vi ind og giver et svar. Det her kan biblioteket på det. Er det så dem, der efterspørger en ny bibliotekslov? Altså, jeg har ikke hørt nogen af dem sige det, og jeg har hørt det heller ikke i dag. Men det kunne det jo godt være, hvis det var det. Eller den digitale inklusion, vi hørte, jeg tror, det var Charlotte Brumand sige, at bibliotekerne, nej, det var Charlotte Bach, at bibliotekerne var den mest digitale kulturinstitution. Er det så dem her, der efterspørger en ny bibliotekslov? Nej, det er det nok ikke. Vi hørte også, at kultur viste under corona, at det var det vigtigste. Er det så hende her, der efterspørger en ny bibliotekslov? Jeg tror det ikke. Vi er lige nu i dialog med nogle af de der public affairs-byråer, dem der koster 100.000 for at tage telefonen. Men for at bringe den her analyse lidt længere ned, hvordan er det, hvem er det, hvorfor, og hvad skal vi sige til dem, når nu vi er i nogle andre ministerier, for det blev også sagt fra scenen i dag, pengene til det her, de ligger på nogle andre politikområder end kultur. Og det er det, de skriver i regeringens grundlag, og det står i rigtig mange af de visioner, de kulturpolitikker, de kommuneplaner, som I arbejder under, at kulturen også, vi skal drage nytte af den i nogle af de ting, vi beskriver. Og det tror jeg, at vi skal holde os for øje, uanset hvad det er for vores egne fortrædeligheder, vi nu engang arbejder med. Tænk ind i det her rum af politik. Hvad er det for
dynamikker, der er i det, fordi vi synes, vi får for lidt. Men det synes alle de andre fandme også. Og når jeres politikere kommer og hører på jer, så går de ud og skal lave en spildevandsplan, og det er de samme politikere. Og den der spildevandsplan, den koster altså 1 milliard i kommunen. Og vandet, det kommer op af de kloakker, hvis ikke de gør det. Det er den dynamik, vi skal ind og analysere på. Så vi skal ind og lige sige, hvem er det nu egentlig, vi skal kommunikere med, når vi gør det. Og det er noget af det, som vi går rundt og leger med, og noget af det, som vi ikke fortæller om, og som Anette og jeg har talt meget om. Hvad er det egentlig, når man laver lobbyisme? Men prøv det hjemme i kommunen, og lige lav de der små analyser. Tak, Michelle. Men som sagt, så er loven ikke alene. Vi bliver også nødt til derhjemme og arbejde med vores politiske maskinrum. Og derfor har jeg været så heldig, at der nogen har sagt ja til at komme herop og hjælpe mig. Og det er Jens Ole Vindre fra Skanderborg Bibliotek. Jens Ole har simpelthen baggrund i det private, ved DR, så han har prøvet at være i arbejde i mange år i en organisation, hvor det politiske var meget tæt på. Så Jens Ole vil gerne, dele sine erfaringer. Jeg synes også, at Jens Ole skal have en ekstra hånd, fordi han har faktisk påtaget sig et arbejde som formand for vores DDF. Det er et kæmpe arbejdsopgave. Så vi giver ham en stor hånd for det arbejde også. Tusind tak. Så er der Heidi Sørensen fra Hedensted. Heidi startede biblioteksvæsenet for et par år siden, og det første, hun gjorde, var faktisk at sige til os alle sammen, det der med lobbyisme, det er I ikke særlig gode til, hva'? Så Heidi har været her, fordi hun har faktisk en stor, en lang baggrund inden for, hvordan man gør det, og hun vil også gerne dele sine erfaringer, og ikke mindst fortælle om, hvorfor det er vigtigt. Så er der Tina Pihl fra Frederiksberg. Tina, hun er en af de der mennesker, man bliver lidt klogere af, når man taler med, fordi Tina har simpelthen en tilgang til biblioteket og til, hvordan man arbejder med politisk, som har en meget teoretisk baggrund. Hun har læst så mange bøger, så jeg bliver helt flov, når jeg sidder ved sådan en. Men skal vi ikke byde panelet velkommen, og så kan I selv få lov. Så har jeg lige et lidt, I vil starte med at fortælle os. Jens Ole, vil du ikke starte? Ja, det vil jeg gerne. Da Anette spurgte mig, at jeg ville deltage i den her session, så tænkte jeg meget, hvor pokker skal jeg starte henne, for jeg synes, der er meget at sige om det. Og det, jeg landede på, det er en sådan en overskrift, der hedder, den, der lever stille, lever ikke godt. Som egentlig tænker sådan en dogme for mig. Og når jeg tænker tilbage på mit arbejde, det politiske arbejde, eller lobbyistisk lobbyarbejde, jeg har lavet i mit arbejdsliv, så er det i hvert fald den erfaring, jeg har gjort med det, er, at man skal ikke være stille. Og man skal slet ikke være stille, når man arbejder i kulturbranchen. På alle de andre områder, stort set sundhed, social, der kommer en gang med lige på bordet. Der er en gang nogle ofre, og de skaber en dagsorden, en politisk dagsorden, og så løber pengene i den retning. Kulturlivet har sjældent ofre sådan på liv og sjæl, som sådan er virkelig mærkbar. Så for at sætte en dagsorden, der skal vi faktisk selv skabe den. Den skaber ikke sig selv for kulturlivet, sådan som jeg ser det. Og der tænker jeg, at vi som branche har en udfordring. Og der kan jeg måske godt følge dig lidt i det, som du åbenbart har sagt til Anette, det her med, at jeg tænker, at vi som branche nogle gange er meget pæne, og vi er meget ydmyge. Og det er jo meget, meget positivt, men det hænger også sammen med at leve stille. Og der tænker jeg lidt, at vi skal have mod til at ture sparke døren ind. Men det skal man så gøre på en måde, som ikke bare handler om at begynde at mingle med politikere. Det fungerer som regel ikke særlig godt. Jeg har forsøgt det flere gange, bare for at mingle. Og det er altså ikke et godt sted at starte i hvert fald. Det kan blive det senere. Men noget af det, som jeg tænker, eller i hvert fald som jeg sådan har erfaring med, og ligesom har hvad skal man sige, hvis jeg skal prøve sådan at skitsere det som nogle gode erfaringer her med, det er at se sine politikere som en strategisk målgruppe. Hvad kendetegner den her målgruppe? Den er faktisk lav på viden om, og det er ikke fordi politikere er dumme, det er de jo slet ikke, men det er jo ikke dem, der ved mest nødvendigvis om det område, vi snakker om. De er så lav på viden om, det er det ene, de er høj på holdning. Og den kombi kan være farlig, når man er lav på viden, men høj på holdning.
Så derfor er det vores opgave som bibliotekschefer, det er at hjælpe vores politikere til at blive højere på viden. Og så skal vi dele vores holdning, og vi skal udfordre dem på deres holdning. Det er de to vigtigste ting. Og hvis man kan skabe den der vidensholdningrelation med sine politikere, så er man et godt stykke hen ad vejen i forhold til at øve indflydelse og hele altså lobby-ideen i det. Det er ikke nemt, og man skal være tålmodig. Det kræver nogle kaffemøder, og når man inviterer til kaffemøder, igen, vi skal invitere. Vi skal række ud og sige, jeg har brug for at snakke med dig, eller jeg skal lige vende dig, eller vende det her med dig, eller et eller andet med dig. Så før man gør det, så skal man faktisk bruge rigtig meget tid på at forberede sig. Man skal forberede sig benhårdt på, hvad er det, du vil med den politiker, eller de politikere. Hvad er din dagsorden? Og så skal du prioritere i det. Tiden er knap, men du skal virkelig gå ind. Så brug det data, du har. Brug din viden. Hjælp politikeren til at blive god som politiker. Jeg tror også, Michelle sagde det for lidt siden. Politikere, de elsker, når man giver dem noget, de kan få en succes med. Det er vores opgave at hjælpe dem til at få succes. Og der skal vores ydmyghed måske spille mere ind, og så trække sig i baggrunden på den. Så lad politikerne høste succeserne. Men hjælp dem til at få succeserne. Vidensholdning. Ja. Det var altså et rigtig godt indspark. Det vil jeg tage med hjem. Mm. Hej. Ja. Er der lyd? Ja. Der er lyd. Dejligt. Jamen, tak for invitationen til at sige noget. Jeg kan lige sige, at jeg har været 13 måneder i bibliotekerne, men jeg har arbejdet med bibliotekerne i mange år i mit tidligere job. Og så det, jeg foreslog, det var faktisk, at chefforeningen skulle give medlemmerne af bestyrelsen mulighed for at få noget betalt kørsel. Så langt er vi nået med lobbyisme. Og så har du også inviteret mig, fordi at jeg er sådan lidt praktisk anlagt. Ja. Men du sagde også, men hvad er det så, der gør, at du egentlig vil eller tør gå ind i det her arbejde? Så Annette har været sød at stille mig 3 spørgsmål, og jeg har skrevet ned, hvad jeg faktisk vil svare på dem. Så punkt nummer 1. Hvorfor overhovedet påtage sig den her opgave? Og der er jeg simpelthen på den virkelig store klinge. Kerneopgaven for al offentlig virksomhed, det er at bidrage til det gode liv. For den enkelte, for fællesskaberne og i og sammen med naturen. Vi må som offentlige ansatte også arbejde for, at samfundskontrakten giver mening her og nu og på en lang bane. Altså arbejde for, at den der aftale, vi har med hinanden om at betale skat, den er meningsfuld for rigtig mange. Og i forhold til de 2 punkter, det gode liv som målet og samfundskontrakten som midlet, så oplever jeg, ligesom alle, der har talt i dag og alle, der talte i går, at vi som biblioteker har rigtig gode kort på hånden. Vi er i hvert fald enige om mindst 3 unikke styrkepositioner. Der er faktisk masser af blue ocean for os derude. Og så har vi i den nuværende lovgivning faktisk ret få bindinger, og det er jo lige med stor frihed. Vi kan, som vi har snakket om, frit investere i viden og arbejde med nødvendig oplysning, og vi kan også arbejde med tolerancen over for oplysningsindhold, og for at borgerne kan få handlemuligheder, som de kan trives med. Det er stærkt. Det kan universiteterne ikke, det kan professionshøjskolerne ikke, osv. osv. Vi har friheden. Vi kan gennem litteratur og samtale fremme mange menneskers vilje og evne til at se gennem hinandens øjne, og dermed fremme den fælles evne til at være et samfund. Igen, vi har friheden til, hvordan vil vi gøre det her. Vi kan ikke hverken trække i pensioner eller tilbyde genoptræning. Det er simpelthen det lystbaserede, vi arbejder med. Og så har vi jo den her helt særlige gave, at vi har kvadratmeter, som er offentlige, altså sådan helt bogstaveligt talt åbne, og man kan komme og være, og man kan være velkommen store dele af døgnet og hele livet, og vi kan faktisk næsten frit bestemme, hvad der skal foregå. De styrker skal vi som offentlige ansatte få maksimalt ud af. Det er jo faktisk vores opgave. Punkt 2. Er det så ok sådan for sådan en mellemniveau embedsmand i en kommune at arbejde med politikerne? Jeg vil faktisk sige, at det relevante spørgsmål, som du siger, er det ok at lade være? Fordi politik, det handler om, hvordan polis, altså byen, skal styres. Og hvis jeg skal tage min opgave som offentlig ansat alvorligt, altså det gode liv og samfundskontrakten, så skal jeg hjælpe med at finde løsninger, både i det daglige og på den lange bane, og hvor skulle politikere, som du også siger, egentlig vide fra, hvad vi kan bidrage med? Altså, hvordan skal almindelige, oplyste, engagerede mennesker vide, hvad der er i bibliotekernes værktøjskasse? Altså, det her med viden og empati og værerum, og hvilke potentialer, der ligger forud.
Så her må jeg faktisk tage min lovbestemte opgave på mig, og jeg må oplyse og uddanne og bedrive den her demokratiske dialog, så politikerne får reel mulighed for at vælge bibliotekerne som en vej til at nå nogle af deres overordnede mål. Og så er der sådan endnu en beroligende tanke, og det er, at borgerne er jo de lovligt valgte politikerne er de lovligt valgte repræsentanter for borgerne, så når jeg taler med politikerne, så taler jeg jo faktisk med mine borgere. Og så punkt nummer tre, det var noget med nogle praktiske gode råd, så man så nåede den alder, hvor man bliver spurgt om det. Ja, tak. Punkt nummer et, dialogen med politikerne, det er en opgave. Den skal i kalenderen med påmindelser, ligesom alle andre faste opgaver. Og det kræver emnesøgning, og det kræver, at man sætter sig ind i, hvem er det, man skal tale med, og hvad skal man have ud af den her dialog. Så er jeres kolleger, embedspersonerne, også en målgruppe. Chefer og direktører er målgruppe, dagsordens ansvarlige, dem, der bestemmer, hvad der kommer på udvalgsmøderne, er en målgruppe. De er gatekeepere, og der er også et oplysnings- og uddannelsesarbejde for at få dem til at bakke op om bibliotekerne og kulturen generelt, som relevant velfærdsproduktion, og som nogen, som er med til at opretholde samfundskontrakten. Og så en sidste ting, så er det jo sådan, at man kan ikke købe sig rigtigt til det her. Så vi er som ledere faktisk vores eget værktøj, og jeg har sådan en lille remse, jeg har fundet på en eller anden hjemmeside engang, og det er, at man skal kende os. Man skal kunne lide os, og så skal man faktisk også stole på os. Tak for ordet. Det synes jeg var rigtig, rigtig vigtigt. Kende os, stole på os og kunne lide os. Kende os, kunne lide os, stole på os. Og så hørte I også alle sammen, hun sagde emnesøgning. Er der noget af det, vi kan på bibliotekerne, så er det der at lave de allerbedste emnesøgninger. Og selvfølgelig skal vores politikere emnesøges, så vi ved, hvem det er, vi skal påvirke. Tak, Heidi. Tina? Ja. Da Annette ringede til mig, så sagde jeg straks ja, fordi jeg tænker, det her er et rigtig væsentligt forum. Og så egentlig ja, inden jeg fandt ud af, hvad jeg sagde ja til. Og det forklarede Annette mig så. Og så glemte jeg det igen, fordi at jeg stod med en lille krise. Drag-krisen kalder vi den nogle gange. Men så det, jeg sådan, egentlig sådan, har fokuseret lidt ind på, det er i virkeligheden samarbejde med politikerne. Og det kan man jo ikke komme udenom, at det samarbejde og den opbakning, vi har fået i den sag, vi lige har været igennem, har været uvurderlig. Der har været opbakning hele vejen op. På mange måder så tænker jeg, at og det har der også været herfra, og på mange måder så tænker jeg, at det har gjort, at vi har kunnet stå stærkere, men samtidig har det også været en no-brainer at gå ind i og stå stærkt, fordi selvfølgelig står vi på det, vi er. Det her var et show med litterært udgangspunkt, og der stod to i prinsessekjoler og sang Disney-sangen. Men for andre handlede det om noget andet. Der handlede det om en værdidebat. Lotte Kofod sagde i går, det er min udvalgsformand, hun var på repræsentantskabsmøde i går online, og så sagde hun en af de ting, hun sagde, fordi hun har jo også igennem det her lært os rigtig godt at kende. Det var, hvordan passer vi på vores medarbejdere i den her verden? Og det tænker jeg, det er opbakning ikke til en sag, men det er en opbakning til en organisation. Og der er i den her sag rigtig mange spørgsmål, som hvordan understøtter vi en nuanceret debat? Hvad gør vi i en verden, der er mere og mere radikaliseret? Og hvordan klæder vi vores organisationer på det? Og har vi en politisk opbakning, så er det lettere. Men det er også nogle væsentlige spørgsmål for os at have en nuanceret debat om. Så derfor er mit forslag også at invitere mig tilbage. Den sag har ikke lagt sig endnu, når den engang har lagt sig. Er nogle af alle de her, der har en masse forkortelser, DB, BCF, CB, KI eller andre, inviterer mig tilbage en anden gang, så jeg kan dele vores erfaringer om det. Det, jeg vil sige lidt mere om i dag, så det er det her på en lidt anden klinge, det er det her omkring samarbejdet med politikerne. Min karriere i biblioteksvæsenet startede i Danmarks Biblioteksforening, så det har egentlig altid bare været sådan, jeg har opfattet, at samarbejde var med politikere. Så det er for eksempel i et forretningsudvalg, hvor der sidder fagfolk, der er højt på viden, og politikere, der er højt på visioner. Og den dialog, og det, der opstår i den, dialog, er rigtig væsentligt. Det er noget, den ene ikke kan uden den anden. Så tænker jeg igennem min karriere i det kommunale, har set to slags bibliotekschefer, eller to slags ledere, der har arbejdet med dialogen med det politiske på forskellige måder. Jeg har set det, jeg kalder guerillakrigeren, og så har jeg set den mere sådan professionelle leder. Og guerillakrigeren
vil bruge enhver lejlighed til at snakke med en politiker. Det gør den anden også. Men guerillakrigeren er altid mest optaget af, hvad er det, jeg skal gøre for at sikre, at mit bibliotek bliver det bedst mulige. Og har de nu forstået det, hvorfor det skal være det bedst mulige? Og det er nogle hårde, ikke hårde bemærkninger, men det er nogle meget tydelige budskaber, de kommer med. De er ikke altid afstemt med disse leders egne ledere. Og dermed, når man arbejder ind i et system, der er meget stort, der er et demokratisk fællesskab, så får de godt nok skabt noget lobbyarbejde, og de får også skabt et godt afsæt for deres egen lille biks. Så det er jo en vej, man kan gå. I kan nok høre, det måske ikke lige den, jeg vælger, men det er også fordi, man vælger jo også nogle gange der, hvor man sådan, hvem man nu selv er, og det tror jeg også er rigtig væsentligt. Man kan ikke påtage sig roller, som ikke er naturlige. Så den anden vej er den, der lidt mere mapper situationen og ser, hvem er det, der er vores nærmeste omgivelser. Hvad er det, og mine kollegaer her har været inde på det. Hvem er det, der er gatekeeper i det her system? Hvordan sørger jeg for, at de er klædt godt nok på? Hvordan sikrer jeg, at jeg ikke smider dem under bussen, når jeg snakker med en politiker? For mig er det en væsentlig pointe, fordi at det er med til at sikre, at vi på den lange bane kan have et stærkt biblioteksvæsen i den kommune, vi nu er i. Samtidig er det også, når man sådan taler med politikerne, så er det også, uden at kaste nogen under bussen, så lige højne informationsniveauet. Jeg hørte Lotte Kofod på det samme møde i går og sige, at vi må sørge for, at staten sender os flere penge, fordi at bibliotekerne fylder mest på vores budgetter, og det er derfor også mange gange det letteste sted at tage pengene. Jeg har ikke fortalt Lotte, altså hun kan jo have tænkt det selv og glemt, at jeg nogensinde har sagt noget til hende i den her retning. Jeg skal ikke tage ære for, hvad hun siger, men jeg ved i hvert fald, at jeg nogle gange har sagt til hende, at man skal lige være opmærksom på, at bibliotekerne er store, at de er dem, det er kulturens rugbrød, det er der, alle kommer. Men det er også nogle gange det letteste sted at tage, fordi vi er store. Men det udmager os, udhuler os. I hørte måske også Kent Skov i går sige, eller hans kommunaldirektør sige, ja, Kent fortæller mig også altid, at vi står ikke helt så godt, som vi gjorde engang. Så alle de her små dryp, der gør opmærksom på en situation, på et eller andet tidspunkt, så har man fået sat både nok i vandet til, at det også giver mening. Så i virkeligheden tænker jeg rigtig på, egentlig ikke så meget på det som et lobbyarbejde, jeg tænker på det som at lede opad, og der er to niveauer at lede opad, og det er et politisk, og det er et embedsværk, og begge steder er væsentlige. Og så tænker jeg også, at det i virkeligheden også handler om på det faglige grundlag. Ligesom vi stod i DRAC-sagen på et fagligt grundlag, så står vi også i forhold til det her arbejde på et fagligt grundlag. Men så skal vi også på det faglige grundlag udføre visionsledelse. Vores nyombyggede hovedbibliotek, det har været undervejs i 10 år. Og den vision, der har stået for den, den har jeg formuleret. Det har alle glemt. Det er jo ikke mig, der har vedtaget den. Det er politisk niveau, der har vedtaget den, så det er ikke min. Det er en politisk niveau. Men jeg har formuleret den, og de har kunne lide den. Så den, tænker jeg, er rigtig væsentlig, at vi på et fagligt grundlag hele tiden laver visionsledelse. Den anden ting, sidste ting, den er virkelig lavpraktisk, og den kender vi alle sammen, for skabt muligheder, hvor at de her kulturpolitikere kan komme på besøg. Om det er en snor, der skal klippes, eller om det er komme i praktik, eller hvad det kan være, så skab muligheder, hvor de kommer på besøg, og ikke bare høre os tale, men også opleve hverdagen. Sidste bemærkning. Lotte Kofod, som jeg nu har talt om et par gange, har været i praktik hos os. Hvis jeg havde smidt forvaltningen under bussen, så var hun ikke kommet i praktik, for så havde de ikke turde slippe hende løs over hos mig. Men de ved, at vi er fælles om det arbejde, vi laver. Så derfor, så tør de godt, så slippe hende løs over hos mig. Og jeg sørger også altid for at fortælle opad, jeg snakkede med den og den, jeg sagde det og det. Og det tror jeg så skal være min afslutning bemærkning. Tak alle tre. Der er et spørgsmål, som jeg faktisk ikke sendte jer, som jeg godt kunne tænke mig sådan lige at udfordre jer lidt på. Når man ser kulturen sådan bredt, så, og jeg siger, at vi mangler den, eller vi skal have nogle stærkere stemmer, så er der jo så er der holden inden for teatervidenskab. Vi kender alle sammen en museumsdirektør, men er der nogle bibliotekschefer, som tør at stille sig frem, eller kan vi overhovedet stille? Er det overhovedet muligt for os i vores branche, i vores del af kulturen, at gøre det? Eller skal vi finde en anden vej og gøre det sammen? Jamen, godt spørgsmål.
Det, der er svært i vores branche, det er, at vi er fordelt i 98 kommuner. Ja. Og over eller under eller på siden af det, der er der utrolig mange organer. Så hvor er det, den politiske indflydelse, den bliver varetaget for vores branche? Den er jo sindssygt decentral. Så det sted, jeg tror, man skal starte, det er at finde ud af, hvordan får vi faktisk lavet et hoved, som har den der funktion, som har den der opgave, som er vores holden, eller er vores holden, han repræsenterer jo sin egen kulturinstitution. At det er jo ikke lignende kulturinstitution, han repræsenterer. Han er ikke på vejen af en hel branche. For ellers så bliver det jo 98 selvstændige øer, der drøner rundt. Og det kan være uindtægtsmæssigt. Det er uindtægtsmæssigt. Så jeg tror, vi skal starte med at ligesom finde ud af, hvem er det, der har den til en start, og hvem er det så, der på vejen af det her koordinerer, hvad det er, vi går videre med rent politisk. Der tror jeg, vi skal starte, og lige have den der analyse af landskabet, vi selv er en del af. Hvad siger du, Heidi? Skal vi have et hoved? Altså, jeg er ikke overbevist om, at det er vejen til reel indflydelse at gå i konflikt. Altså, man kan også vælge... Ja, nu kom den. Ja, hej. Jeg er ikke fuldstændig overbevist om, at den der debatsøgende eller debatskabende, måske konfrontatoriske, det er for dårligt, de ting, der faktisk skal til for at få nogle store artikler i aviser, er den vej, man på landsplan skaber den største forandring. Fordi netop politikere har brug for at kunne tage credit for noget, og det er ikke rart at blive trukket til truet. Man vil gerne fortælle, at man er mødtes derhen. Hvis det skulle have en effekt, så er det måske over for befolkningen, og at der kommer noget opbakning den vej rundt, eller noget større bevidsthed om, vi er faktisk glade for de der biblioteker, vi har. Og man kan sige, hjemme i kommunerne, der skal man nok meget, som du siger, mærke efter. Vil det være godt at være meget i med holdningsstof i avisen, eller skal vi holde os til, hvad du kan lave på lørdag? Det tror jeg, man skal prøve at snakke med sin direktør om også, eller sin chef. Ja. Ja. Men jeg tror også, du er mere national i din tankegang, der, ikke, Jens Ole? Jo, altså, er det jo et spørgsmål, altså, vil vi det? Jeg siger ikke, at vi skal have et hoved. Jeg siger, men hvis vi vil påvirke nationale politikere, og en skala, hvor jeg personligt også tænker, jo, det er der også et behov for. Altså, bibliotekerne er den mest brugte kulturinstitution i Danmark. Den er under mega pres. Kommunerne, som vi er en del af, siger det ude, at de næste 10 år, det bliver økonomisk helvede. Og vi ved det godt, hvor de også kigger hen. De kigger derover i kulturkassen, og så siger, nå, men det er jo derovre, der ikke er ofre, dem vi snakker om før. Det er der herovre på sundhed og social og så videre. Så det er jo spørgsmålet om, har vi et need, har vi et behov for at faktisk have et hoved, som kan gå ind og skarpvinkle nogle hvad skal man sige, et behov, vi har som fælles branche. Jeg er da enig med, at det skal ikke være den konfrontatoriske måde. Det kan også godt være et hoved, der arbejder under overfladen, og ikke nødvendigvis er den, der går ind og skaber overskrifter. Men omvendt, så tænker jeg heller ikke, at overskrifterne er dårlige. Jeg ved godt, det var ikke planlagt stunt, I lavede med drags i Frederiksberg, men jeg har lyst til at takke jer for, at den så opstod på den måde, den gjorde, fordi det satte der biblioteket på landkortet, og det skabte en debat, og det skabte en hulsmasse holdning og, i det offentlige. Altså, samtalen og bibliotekets rolle blev lige pludselig aktualiseret. Sådan her, bum, det var ikke planlagt formentlig. Men tusind tak for det skete. Jeg ved godt, det er mega hårdt at være i. Men det er da super vigtigt for vores branche, at der sker sådan nogle lynnedslag en gang imellem. Det kan man også godt arbejde med at planlægge en gang imellem. At hvis man har en dagsorden, vi er fælles om, vi gerne vil fremme, så kan man jo også godt arbejde med, hvordan man får den her dagsorden sat. Over for politikere, over for medier osv. Og det kræver måske et hoved, hvis man vil det. Hvad tænker du, Tina? Jeg tænker, at have et hoved, det er et halvfascistisk udtryk, så jeg tror, vi skal finde på noget andet. men altså, vi har jo en stærk organisation i Danmarks Biblioteksforening, så vi har jo et job i at sørge for, at vores kommuner er medlem, for det er jo en af de steder, der har mulighed for på nationalt niveau at lave lobbyarbejde. Vi har også en biblioteksforening, som er vores, så jeg også tænker, at der har vi jo så et ansvar for, at den er stærk nok til, at den kan gå ind i de der nationale debatter. Og så tænker jeg, at hver gang vi har en mulighed for at tale bibliotekernes sag på et fagligt ståsted, så tænker jeg, at vi har en rolle der. Ja.
Tak skal jeg have. Nu kigger jeg lige på Kirsten, fordi Kirsten hun er simpelthen, hun hjælper. Vi har 5 minutter tilbage. Fantastisk. Er der nogen, der har lyst til at stille panelet et spørgsmål? Eller bare en kommentar til det, der er blevet sagt? Godt, Lars. Ja, nu går jeg, hvis det er Lars, der stiller spørgsmål. Det ved jeg ikke. jeg hedder Lars, og jeg er bibliotekschef i Silkeborg. Det er faktisk mest en kommentar, for jeg er enig med drypvis enig med jer alle tre, og drypvis uenig med jer alle tre. Så det er bare en kommentar. De fleste, mange af dem, der sidder her, kommer fra biblioteker, hvor der er en kommunal instruks om, at de ikke bare må ringe til den politiker, de har lyst til at tale med. Jeg siger det som en udfordring, som vi bliver nødt til at håndtere. Jeg tror, jeg har ret. Har jeg ikke det? Er I bekendt med instrukser om, at man ikke bare kan ringe til dem, man har lyst til at tale med? Godt. Så det er da en udfordring, man skal igennem, hvis man bare vil i dialog. Og så vil jeg komme med sådan en praktisk, jeg skal ikke anvise, hvad man kan gøre, men det gør jeg nu alligevel. Men det her, det handler om relevans. Det handler om politikernes syn for relevans, relevansen for politikeren. Og det betyder, at man skal gøre sit arbejde ordentligt. Man skal kende sin bys dagsorden. Og den kan jo være forskellig fra by til by. Fordi hvis man kender den dagsorden, så er det ikke usandsynligt, hvis man så går den vej og siger, her kan vi godt spille ind. Her har vi noget at byde på. Har I ikke brug for en platform, hvor I møder jeres brugere? Og det har vi faktisk haft held med. Men en af grunden til, at vi synes, det kunne være fedt med en lovændring, det er, altså, det er også lidt fedt at have en lov, der siger, at det er vores pligt at gøre det. Så min opfordring er, at lad jeg ikke affeje en kommunal instruks, som jeg ikke må snakke med politikere, men prøv lige at forstå, hvad politikerne interesserer sig for. Samtidig har bibliotekerne med at opfinde dagsordenen selv. Den dagsorden, vi selv opfinder, er sgu ikke altid lige spændende for en politiker. Det må man sige. Og så lige til sidst, klimadagsordenen kan godt være broen imellem os og det politiske miljø, fordi det er meget svært at være uenig i bæredygtighed. Det er en fed dagsorden. Og jeg ved, at mange steder har det været broen imellem den institutionen, biblioteket og så politikerne. Der er vi relevante. Og det kunne have været en hvilken som helst anden dagsorden, altså det vil jeg have. Men det er jo en meget sympatisk dagsorden, så vi skal vide, hvad for en dagsorden, der er på spil i vores byer. Det har vi pligt til, simpelthen. Det har vi. Tak, Lars. Vi har lige spørgsmål mere hernede. Ja. Ja. Ja, tak for en fin debat. Og her sidder vi her sådan en lidt stille forsamling. Ikke? Den, der lever stille, lever ikke godt. Jeg er meget enig. Og der er det med de her debatter, de bliver jo sådan lidt, måske lidt indforstået. Nå, jeg vil bare sige som formand for Bibliotekschefforeningen, vi er jo ultra opmærksomme på det her lobbyarbejde, som vi arbejder med. Vi arbejder jo tæt sammen i branchen omkring det. Og jeg vil også godt love jer, at jeg til jer, der er bibliotekschefer her, vi vil gerne spørge ud, hvad er det mere konkret, som I kunne have brug for i forhold til at arbejde strategisk med biblioteksudvikling og ledelse. Bare lige for at få den med. Var der flere spørgsmål? Ellers så tænker jeg, at skal vi prøve at svare på Pias spørgsmål? Vi har ind. Vil du være Pia? Så tror jeg, at vi vender tilbage i stedet for. Det er i orden, kan jeg se. For jeg tror egentlig godt, at jeg vil sige tak til panelet. Vi skal øge vidensforholdet, vi skal få dem til at kunne lide os, og vi skal arbejde professionelt og ordentligt. Det er det, jeg hørte, sammen med alle mulige andre gode punkter. Skal vi ikke give dem en hånd? Tak. Og tak fordi I kom. Så vil jeg bare sige tusind tak. Jeg tænker, at vi fortsætter de her samtaler om, hvordan vi kan få sat bibliotekens stemme til at blive endnu stærkere. Og som sagt, så har jeg planer om at komme ud og besøge alle sammen. Vi vil gerne have et besøg snart, så er I velkommen til at skrive. Og det var det eneste, jeg havde at sige. Og tak fordi I kom.